Du har stabil main crush på Bubba, altså. Du skulle se ham, da han mødte Bubba, det her. Kram, dobbelt kram og sådan noget. Vi skal lege Frankrig, dobbelt kindkys. Helt op i Bubbas fjæs. Bubba, han er også nice. Hey, jeg troede på, at jeg havde fundet en, som jeg kunne stole på. Vi er ude ved DR-byen, Studio 5, for at lave optagelser til Sofie Lindes show, featuring gæststar Bubba. Vi har jo et album, der kommer ud lige om lidt, og så har vi jo en masse forskellige aktiviteter, vi skal lave. Og så var det her et af dem, og det lød umiddelbart ret grineren. Sofie Linde er jo svært at sige nej til. Vi håber selvfølgelig, at der er en masse, der ser os, og bare får det her grineren over os, og synes, vi er rigtig søde, og derigennem gerne vil høre vores musik. Man tænker ikke så meget over, at det er national tv, når man sidder derinde. Der er det jo bare, det er ligesom at sidde i en stor stue med rigtig mange mennesker. Det er jo ikke nødvendigvis det, man sådan, sidder og forestiller sig i forhold til musik. Så tænker man måske, at det kunne være mega svedigt at blive spillet i radioen og komme ud og spille med det. Så det er sådan ret specielt at sidde og lige pludselig være på tv. Altså altid, når der er radio eller tv, store shows eller et eller andet. Men det er jo altid det der med, når man ligesom er kommet over den der første hurdle, og man ligesom bare er i det, så kan man ligesom slappe af. Men altså, gør altid mig selv sygt meget op i forhold til det. Jeg tror mere, man kommer til at tænke over, hvorfor i alverden vil de gide at høre på os. Og så når man lige har tænkt det, så tænker man bagefter, okay, det bliver mega grineren, fordi vi har en mulighed for at give folk et indblik i, hvor sindssygt et sammenhold vi har. Og dagens leg hedder Rap Marathon. Ja. Yeah. Nej, vi skal op og løbe lige om lidt, og så skal vi altså forsøge at rappe den sang, som vi husker allerbedst. Mit var rimelig fire. Esben tog den på 11. Han var faktisk den, der løb hurtigst. Så. Og med 2%. Har du også stigning på, eller hvad? Jeg har lige noget stigning på, der. Det er altså, bare fornemt, jo. Altså vandt. Så tog vedmanden 100%. Han prøvede også at lave en callback til publikum derovre. Ja, derovre, ja, derovre, sådan noget. Ja, det må være vedmanden, der tager den der. Det var giftigt. Ja! Hvad siger han? Hvad har hun som en truck? Dumps. Er du sikker? Dump truck. Ah, selvfølgelig. Det er jo en dump truck. Ja, forstår den først nu, eller hvad jo? Lars, man bliver så ikke kendt af i dag. Er det ikke underligt? Men jeg